Halløj og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag skal der ske det helt vildt fede, at jeg skal ud og træne med Sebastian, vores atletcoach, og Jannik Flygenring. Sagen er den, at jeg inde på Instagram lavede en story, hvor jeg spurgte, hvad folk gerne vil se med content for mig især. Hvor der blev nævnt specifikt, at de gerne vil have, at jeg skulle træne med nogle store gutter. Og jeg så spurgte, hvem fanden skal jeg så træne med? Og der blev blandt andet nævnt Søren Falby og Jannik og Seb og nogle andre. Frederik Ibsen blev også nævnt, og der var et par stykker, der reagerede faktisk på det. Jeg lavede sådan en post, og jeg sådan taggede et par stykker og sagde, hey, det var fedt at træne. Gider I træne? Så det ville I gerne. Og i dag skal jeg så træne med Jannik og Seb. Jeg har også fået en halv aftale i hus med Søren Falby og en halv aftale med, hvad hedder det, Frederik Ibsen. De bor bare i Jylland, så der er lige et stykke vej. Men må det ikke, vi også får lavet en sindssygt fed træning og en sindssygt fed video med dem. Jeg står inde på mit hjemmekontor, og jeg har fået en kondicykel. siden sidst jeg har været et stykke tid, siden jeg har lavet de her vlogs. Så hvis I synes, det er fedt, det vi laver sådan generelt, skal I selvfølgelig som altid lige gå ned og huske at subscribe til vores kanal. Det hjælper os her meget. I skal også huske at gå ned og kommentere, hvis der er noget, I gerne vil se for os, for mig. Hvis der er nogle store drenge, jeg skal ud og træne med. Hvis der er noget helt andet, vi gerne skal lave. Nogle gyms, så laver vi Europe Gym Tour. Det er faktisk pisse fedt. Hvis du ikke har set de afsnit nu, så gå ind på vores kanal og tjek det ud. Til dem af jer, der ikke vidste, så skal Jannik op til en konkurrence inden længe. Og sagen er den, at Sebastian han agerer coach for Jannik. Sebastian han er jo så også vores atletcoach i Dove Fitness. Så der kommer nok ikke til at være sindssygt meget tryk på træning. Jeg tror stadig, han er voldstærk, og han kan give den gas. Men han skal snart stille op, så jeg har fået lov til at deltage i deres lille contest prep her. Så hvis du godt kunne tænke dig at komme i et atletforløb hos os, hos Dove Fitness, så er det også noget, vi kan hjælpe med. Sebastian er sindssygt dygtig. Han har hjulpet folk med det her i sidste 10 år, bygget verdensmester og IFBB Pro, og jeg skal komme efter dig. Så han er rigtig meget styr på det her med atleter. Så det kan vi også sagtens hjælpe med, hvis du bare gerne vil have et kongeforløb af nogle fagprofessionelle, top fagprofessionelle folk. Så er vi uddannet diætister og kandidater i idræt, så det er vi fuldstændig styr på. Hop ind på hjemmesiden www.fitness.dk og udfyld formularen derinde. Og så tænker jeg, at vi bare vil tage en snak om det hele. Nu skal jeg ud og forberede noget pre-workout meal. Og jeg laver lige for tiden rigtig mange mad-reels. I dag skal jeg lave mig en jordbær-shake, inden vi skal ud og træne. Den er nemlig dejlig fuld af carbs, og den er dejlig fuld af protein. Og hvis I ikke har set den, så hop ind på min Instagram-profil. Tjek de andre mad-reels ud også. Det er, konceptet er egentlig bare, at det skal være nice. Det skal ikke være sådan noget fancy-pansy shit, der tager 100 år at lave. Og med 1000 ingredienser, det er helt almindelig lækker mad, som der er både lavet pizza, der er lavet Mikkels sommers eller jordbærsnask, der er lavet proteinpandekager, der er lavet vafler, der er lavet pasta pøller kætteret, den er fucking god, carbonara, ja, altså alt muligt standard lækker mad. Så hop ind derind og giv den gas med at like og kigge på det. Hvad så? Det bliver sgu da ikke bedre, mand. 200-300 gram. Det er den hemmelige ingrediens. Og sidste ingrediens her i Let's Shake, det er isterninger. Hvis du ikke har prøvet at putte isterninger i din proteinshake før, så skal du gøre det, fordi det gør simpelthen bare oplevelsen så meget bedre. Og jeg kan ikke forklare hvorfor. Det er bare nice. Så prøv det, hvis du ikke har prøvet det i forvejen. Sådan der, så er der simpelthen shake til mig. God 550. Jeg prøver lige at få styr på det her. Bordet bliver tørret op, og nu har jeg cirka 1,5 liter shake her med 50 gram protein og 500 kalorier. Og jeg er også lidt behagen. Lækkert. Nice. Så fik jeg lige klaret noget arbejde og kørt shake i hovedet og det hele. Og turen går nu mod Herlev, hvor Seben han lige samler mig op. Er I klar? Jeg skal nok. Så vi er kommet frem til Anker. Jeg er lige forklædt om, og vi er lidt foran tiden, fordi Sebastian gerne vil varme op, inden Jannik kommer. Han er rimelig smadret på nuværende tidspunkt, så vi bruger energien på og bare direkte på træning. Han laver noget rotatorkraftøvelse og så videre. Jeg varmer lige op 10 minutter, og så er det fuld hand på. Jo, det er pumpemuskel. Det er hjertet. Så jeg kører også 10 minutters opvarmning, fordi at, det er så med de her træninger, at der følger jeg bare med. Og så gør jeg nogle gange, hvad der bliver sagt i det her. Så får Seb i den omgang lov til at bestemme, hvad der skal ske, fordi det er Seb, der er coach i dag. Yes. Når jeg skal træne med Ibsen, eller Falby, eller Trus, eller lignende, så får de også lov til at styre slagets gang, medmindre de selvfølgelig vil have, at jeg skal gøre det. Men jeg vil gerne have et indblik i, hvordan fanden de strukturerer deres træning, og hvordan de træner generelt. Så det synes jeg også er meget spændende. Seb, han er dagens mand i skydsovs. Nu skal der varme sig op, og så ses vi, når Jannik kommer. Vi har fået nyt bag på, og Jannik er lige kommet. Skal jo. Det er nok ind i din regel. Nå, det er det. Vi klarer forsinkelsen, men nu er vi klar.
Der skal banke skulder og triceps, og så skal vi bare give den gas. Når vi siger, at det er mig, der styrer programmet, så er det faktisk et træningsprogram, vi i kombination blev enige om, så vi begge to bliver udfordret og udvikler os på vores weak points. Træningsprogrammet er baseret på i forhold til teknik, som Seb siger, vi bygger op her, det er topset, og så har vi nogle af back-off-set. Og alt efter, hvad dagen byder på, nu tager han hensyn til mig og her på diæt, så kommer der ikke lige så mange intensitetssignaler som dropset og wrist pause eller sådan noget, fordi man skal være lidt klogere i forhold til ens restitution. Så en super nice program, og det er ikke til novice, og det er ikke til mediocre folk. Det er lidt mere avanceret træning med intensitet, teknik og det hele. Når man bliver mere avanceret i sin træning, så bliver man ligesom nødt til at skrue op på både volumen og teknik og det hele. Så følg endelig med, og lad os se at skrive gas. Så fik vi kørt en sindssygt lækker træning, der er blevet poseret. Vi har lavet cardio, vi har lige løbet lidt. Jannik, han står herovre og kører Stairmaster. Skal op til konkurrence om 12 dage. Knivskarp. Og hvis jeg tænker, at vi skal lave en part 2, hvor Jannik er ikke til konkurrence lige om lidt, så skal lige gå ned og kommentere det. I skal selvfølgelig også huske at gå ned og subscribe til vores kanal og like content, ikke? Det giver så godt igen til os, og vi sætter kæmpe pris på, når I gider at lave interaktion. Tusind tak til Jannik. Tak for det. Det var fucking nice. Som sagt, part 2. Gå ned og kommentere det. Ellers så tænker jeg bare, at vi kommer videre i programmet nu. Vi runder også det her ude med Seb, uden så meget larm. Det var en sindssygt fed træning, der blev knaldet skulder og triceps af. Seb han førte an i dag sammen med Jannik, der var god knald på. Hvis I tænker, at der er andre, der skal trænes med, så gå ned og kommenter det hernede. Og hvis ikke andet, så tænker jeg egentlig bare, at vi ses i næste video. Og hvis I vil træne med os, så skriv til os for helvede. Vi er altid klar på en omgang. Vi kan booke os til en personlig træning, hvis I skal have samme tur eller vil lære noget nyt, vi er altid åbne for. Og husk at gå ind og følge både Sebastian og Jannik ind på Instagram og ind på YouTube. Så hvis ikke andet, så tror jeg, vi runder af nu, og så ses vi i næste video.